Jeg vil gerne tale om høstfest og om åndens gaver i dag. Og der er en klar sammenhæng mellem høstfest og mellem åndens gaver. Når vi ser over på de smukke gaver, som I har haft med, så er det bare et lille udsnit af den overvældende frugt, der er i naturen. Den overvældende skønhed, der er. Og det er samtidig et fysisk billede, et konkret billede på det, som Jesus vil give os af overvældende kraft i Helligåndens liv. Så når vi ser de skønne ting, som I har taget med, så kan vi bruge det som et billede på det, som Gud han vil give os af gaver i vores liv. At han vil give os Helligåndens liv, så at vi bærer frugt. Vi fejrer jo høstfest her på den her tid. Måske nogle folkekirker fejrer den lidt senere, ved jeg faktisk ikke. Men jøderne, vores arv, Guds ejendomsfolk, som vi som troende er podet ind på Guds folk, de fejrer høstfest om 2,5 uger. Og de fejrer den på den måde, at de bygger løvhytter. Og så stiller de løvhytten foran deres hjem. Og så spiser de og sover i løvhytten. Og de gør det for at mindes, at Jesus, Guds ånd, Herren selv, ledte dem igennem 40 år i ørkenen og gav dem mad. Der var ikke noget mad i ørkenen. Der er ikke noget mad i en ørken. Hvordan skal man så overleve, når man er 1 million mennesker? Hvordan overlever man i en ørken, når der ikke er noget mad? Der er fysisk ikke noget mad. Det gør man, fordi Gud siger, at jeg vil forsørge. Og så lader han det regne med manna, som nogen kalder engleføde. Englenes mad. Det fik jøderne. De fik en ny slags mad for den tid. Og når de gik ind i sabbaten fredag aften, så var der dobbelt portion manna. Fordi de skulle ikke ud og samle det dagen efter, så kom det dobbelt. For så havde de det, de havde brug for. Og når jøderne i dag fejrer det ved at spise og sove i hytter, så tror jeg, at vi, som er podet ind på Guds folk, og vi, som er et med dem i Jesus Kristus, måske ikke endnu, men når de også kommer til tro på ham, så kan vi lære af det. Vi kan lære af, at selvom vi bor i huse, som er bedre end hytter, og selvom at vi har arbejde, som gør, at vi kan forsørge os selv, og at vi kan købe mad, så ved vi egentlig godt, at vi kunne ikke gøre noget som helst, hvis ikke at vi fik det. Et eller andet sted, så ville vi ikke kunne gøre noget som helst, hvis ikke at Guds velsignelser bliver ved og bliver ved og bliver ved at strømme ind over en verden og en jord, som sukker og længes efter en forløsning. En jord, som lider og som vi ikke altid opfører os ordentligt overfor. Men den jord bliver Guds velsignelser ved at frembringe frugter på, så at vi, når vi står op,
kan gå ud at plukke os de skønneste frugter og den skønneste velsignelse. Og ligesom at det jødiske folk bliver mindet om, at de kunne ikke selv være gået igennem ørkenen i 40 år. Sådan bliver vi også mindet om det, at vi kan faktisk heller ikke selv gøre ret meget. Vi kan ikke selv sørge for, at vi får det, vi har brug for. Det tror vi, fordi vi lever i Vesten. Vi lever i en verden, hvor vi er vant til, at det kan vi godt. Vi har udviklet teknologi, og vi har styr på det, og vi har en forstand, der er mægtig. Men virkeligheden er, at det er gaver fra Gud. Det er jo gaver fra Gud, at mennesket har udviklet sig til at forstå svære sammenhæng. Det er gaver fra Gud. Og vi kan ikke gøre noget, hvis ikke at han lader sol og regn bringe ind over vores liv. Så det skal minde os om, at vi har brug for Gud. Det skal også minde os om, at vi bor kun her for en kort tid. Ligesom når man bor i et telt, så kan man ikke blive der for længe. Man er der for en kort tid. Man har ikke sådan etableret sig så meget, så at man ikke kan komme derfra igen. Det er også et billede til os, at vi skal ikke etablere så meget, så at vi tænker, at det her det er vores sande hjem. Jeg kan ikke undvære, hvis ikke at jeg bor lige præcis på det sted, og jeg skal have lige præcis de ting, og hvis ikke jeg har det, så kan jeg ikke leve. Det er ikke det, Gud kalder os til. Han kalder os til at have vores identitet og vores tryghed og sikkerhed i ham. Og i det liv, som han giver os, og i at det er for en tid, at jorden er, som den er lige nu. Det er for en tid. Fordi Jesus vil komme igen og genoprette en jord, hvor der ikke er ondskab, og ikke er smerte, og ikke er uretfærdighed. Og det er den jord, og det er det liv, som vi er kaldet til at investere vores liv i. Vi er kaldet til, at det er det, der skal fylde. At det er det, der skal være vores sande hjem. Så løvhytterne kan også være et billede på, at vi også bare bor i telte. Vi bor egentlig også bare for en tid i et fysisk legeme, som vi har fået nu, et sted her på jorden. Men at vi skal bo et andet sted for evigt. Og der skal vi blive, og det er vores sande hjem. En sidste ting, som løvehyttefesten også beskriver, som også er en høstfest, det er det smukkeste måltid, den smukkeste høstfest, vi skal have, når Jesus kommer igen. Det peger det også hen på, at når vi sidder til fest, kender godt det, og så tænker man bare, at det kunne blive ved. Hvorfor skal det også være hverdag igen? Vi har det lige så festligt, ikke? Der er noget ved fest. Vi har lyst til at være til fest. Og det er også et billede på, at Jesus lægger det i vores hjerter, at vi for evigt skal ind i en fest, hvor vi ikke skal ud igen. Hvor vi ikke skal tilbage til hverdagen igen. Vi skal være i en fest sammen med ham. Og når jeg siger, at det hænger sammen med åndens gaver, så er det fordi, at det liv, som Jesus vil give os fuldkomment, når han kommer, det giver han os allerede nu. Ikke så det kun er det, der fylder, fordi at der er stadigvæk en jordisk kamp, der er stadigvæk et liv, men Helligånden vil give os forsmag på det
som vi en gang skal opleve. Det er det, som Helligånden vil give os. Og vi ved det godt allerede, at vi har gaver fra Helligånden. Vi ved godt allerede, at hver især vi har noget, som vi har fået, som vi ikke havde fået, hvis ikke vi havde troet på Gud. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi lige bruger 1-2 minutter på, at I tager den her seddel frem, som jeg har lagt på stolene. Og så skriver I ned, hvad det er for en gave, som Helligånden har givet jer. Hvad er det for en gave, som jeg har fået af Helligånden? Og hvis nu I tænker, at jeg ved slet ikke, hvad man snakker om, så skriv bare, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke noget om Helligånden. Jeg ved ikke noget om Helligåndens gaver. Så ved vi, at det er det, vi skal arbejde med. Det er helt okay at skrive. Det vigtigste er at skrive det, som man oplever er sandt. Altså, hvad er det for en gave, eller gaver, som Helligånden har givet mig? Jeg ved ikke, om der er nok skrivere rundt omkring. Har I skrivere med? Vil du se dem? Når jeg har skrevet, så må jeg gerne beholde sedlen. Og så lægge den ned i lommen, og så tage den med om 14 dage, den 5. oktober. Fordi at jeg de næste 3 søndage vil undervise om åndens gaver. Så kigger vi på dem den 5. Og måske har du oplevet, at der er flere gaver, som Gud har givet dig, eller vil give dig. Og så har du dem for dig selv til at se. Der er egentlig nogle flere gaver, eller det har Gud givet mig. Vi skal se på et kapitel i Det Nye Testamente, hvor Paulus han underviser om nådegaverne. Og det er 1. Korintherbrev, kapitel 12. Og den kapitel vil vi kigge på de næste 3 søndage. Paulus han starter med at sige, om åndens gaver vil jeg ikke, at I skal være uvidende.
det er netop fordi, at åndens gaver er ligesom et bugnende drivhus fyldt med frugter, eller et æbletræ, der står med strålende smukke æbler. Så hvis vi som menighed, hvis vi gerne vil være et æbletræ, der bugner med smukke frugter, så skal vi tage imod åndens gaver. For ellers kan vi ikke være frugtbare for Jesus, som han ønsker, vi skal være. Fordi det kan vi ikke i os selv. Vi kan ikke sådan sige, jeg kan jo det og det. Fordi det er slet ikke noget med det at gøre. Ligesom at det ikke var noget med den fysiske mad i ørkenen at gøre. Der var ingen almindelig fysisk forplejning. Der var kun den åndelige føde, som Jesus, hans ånd, gav gennem mannaen. Det er det samme, vi kalder til. Vi kalder til at tage imod det, som vi ikke fysisk kan se. Det er ikke noget, som jeg kan købe nogle steder, selvom at det hedder både megacenter og storcenter. Så kan jeg ikke købe det. Men Gud vil give det. Han vil give det. Og han ønsker, at vi skal tage imod det, så at vi kan få gavn af det som menighed, og at vi kan bringe hans velsignelser ud fra hans hus. Vi skal læse de første vers fra kapitel 12. Om åndens gaver, brødre, vil jeg ikke holde jer i uvidenhed. I ved, hvordan I viljeløst blev drevet med til de stumme afguder, dengang I var hedninger. Derfor vil jeg gøre bekendt med jer, at ingen, som taler ved Guds ånd, kan sige, forbandet er Jesus. Og ingen kan sige, Jesus er Herre, undtaget ved Helligånden. Der er forskel på nådegaver, men ånden er den samme. Der er forskel på tjenester, men Herren er den samme. Der er forskel på kraftige gerninger, men Gud er den samme, som virker alt i alle. Det, som ånden åbenbarer, får hver enkelt til fælles gavn. En får gennem ånden den gave at meddele visdom. En anden kan ved den samme ånd meddele kundskab. En får tro ved den samme ånd. En anden nådegave til at helbrede ved den ene og samme ånd. Og igen en anden får kraft til at gøre mægtige gerninger. En får den gave at tale profetisk, en anden evne til at bedømme ånder. En får forskellige slags tungetale, en anden evnen til at tolke tungetale. Alt dette virker den ene og samme ånd, der deler ud til hver enkelt, som den selv vil. Amen. I de næste vers, som jeg ikke læser, der beskriver Paulus, at vi som menighed er ligesom et legeme. Han beskriver, at Jesus er hovedet for kirken, men vi er hans lemmer. Og som et legeme ikke er helt, hvis man ikke har nogen fod. Sådan er det, at de gaver, som Helligånden vil give, er der brug for dem, for at vi skal være en hel menighed. Kirken i Korinth var en multietnisk menighed. De har været utrolig forskellige. Meget mere forskellige, end vi er. Så der har været meget i den menneskelige verden, man har svært ved at acceptere. Fordi de har gjort ting meget forskelligt. De var også en menighed, der havde stor fokus på de åndelige gaver. De var også en menighed, der havde problemer med utugt. Og Paulus han formaner dem til, at de skal leve ordentligt. Men midt i alt det, så siger han, I har brug for hinanden. I kan ikke undvære hinanden.
Jeg tror egentlig, det er budskabet, som Jesus vil sige til os. Det er for det første, I skal tage imod nådegaverne. For det andet, I kan ikke undvære hinanden. Der er en grund til, at vi er sat sammen. Fordi vi er ikke hele, hvis vi er os selv. Og vi er forskellige. Vi er meget forskellige, og vi går op i forskellige ting i Guds hus. Nogle er gode til at tænke på, at der skal være pænt og rent, og hvis at der er rodet, så er det forkert. Fordi så er vi ikke åbne og gæstfrie over for dem, der kommer. Andre de går op i, at Guds ånd kan være her. Og det er jo ikke fordi, at vi kan undvære noget af det. Hvis nu der var meget beskidt her, og der var ingen, der ryddede op, så tror jeg egentlig ikke, at Guds ånd måske virker særlig virksomt. Fordi så vil mange tænke, hvad er det for noget? Man kan ikke engang komme ind ad døren. Fordi der råder. Eller hvor er det ubehageligt at være. Så Gud han har sat os sammen, så at vi har fokus på forskellige gaver. Og hvis vi ser det, de åndelige gaver som et lægestil, så kan vi jo ikke undvære dem, der vil tale profetisk. Vi kan heller ikke undvære dem, der vil give kundskabsord. Vi kan heller ikke undvære dem, der får en mægtig kraft til at helbrede. Det kan godt være, at vi synes, det kan være lidt usikkert, fordi måske har vi ikke været vant til det. Men vi kan faktisk ikke undvære det. Fordi hvis det skal være et helt legeme, så kan man altså ikke undvære, at man har fødder og hænder og en mave. Man kan ikke sådan sige, hånden kan ikke sige til foden, jeg har ikke brug for dig. Jeg synes, du skal være hånd. Det vil se mærkeligt ud, og det vil ikke fungere særlig godt, hvis der sad 2 hænder hernede, og jeg skulle prøve at gå med dem. Der er en mening med, at der er 2 fødder og der er 2 hænder. Og på samme måde er der en mening med, at vi har forskellige nådegaver. Jakob og jeg, vi har meget forskellige nådegaver. Jakobs nådegave er udpræget lærer. Han er god til at holde fast i rette lærer. Og fokus på undervisning. Min nådegave, det er det profetiske, blandt andet. Og I kan godt forestille jer, hvilken kamp der kan være hjemme i dagstuen, når en lærer og en profet skal finde ud af, hvor skal vi hen? Fordi en profet er jo hele tiden i gang med at tænke, måske lidt svært at konkretisere. Fordi en profet har en fornemmelse af, hvad der skal ske fremover, eller en profet får en drøm. Undskyld. Og så siger profeten, vi skal den her vej, fordi det siger Gud til mig i en drøm. Og så siger læreren, hvad er nu det for noget? Drømme? Det er måske ikke lige. Tusind tak, Sten. Og jeg bruger det her eksempel, fordi at sådan er det garanteret også for mange af jer. Enten i forhold til jeres ægtefælle, eller i forhold til nogen i menigheden. Hvordan kan det være, at de går så meget op i det? Det kan da ikke være rigtigt. Jo, det kan det, hvis de har en nådegave til at gå op i det. Og så er det vigtigt, at de får lov til at bruge den nådegave. For ellers så er vi ikke et helt legeme. Vi hørte om de her 9 nådegaver, som Paulus beskriver. Det første var meddele visdom. Det andet var meddele kundskab. Det tredje var tro. Det fjerde var nådegave til at helbrede. Det 5. var kraft til at gøre mægtige gerninger. Det 6. var tale profetisk.
Det 7. bedømme ånder. Det 8. forskellige slags tungetale. Og det 9. evnen til at tolke tungetale. Og vi skal se på de 4 første i dag. Og så venter vi med de øvrige. Den første i nådegave til at meddele visdom. Hvis vi tænker på Jesus og tænker på, hvordan han var. Allerede da han var 12 år, der blev der sagt om ham, at han var så vis, så at han gjorde en forskel i templet, da han talte med de skriftkloge. Og de kunne ikke forstå, hvorfor han var vis. Han var kun 12 år. Og der står, at han voksede i visdom, både over for mennesker og over for Gud. Jesus, han var vis. Han var også vis, når han kommunikerede med mennesker, for han vidste, hvordan han skulle kommunikere med forskellige. For eksempel var han vis til at tilbagevise nogle af de skriftkloges argumenter for, hvorfor han ikke måtte dit og dat. Jesus var vis. Den gave vil Gud give til os. Måske ikke i den grad til alle, men for nogle af jer, så er der en gave til visdom. Til at forstå, hvordan mennesker har det. Til at forstå, hvordan man skal svare i forskellige situationer. Til at forstå nogle ting, som er ud over, hvad det menneskeligt er. Men det er en gave fra Gud. Det er en guddommelig visdom. Og jeg tror, vi alle sammen kender til det, at tale med et menneske, eller lytte til noget, og så tænke, det var virkelig vist. Gud har vil give os en gave til at meddele visdom. Og jeg tror allerede, at nogle af jer har den gave. Gaven til at meddele visdom. Det vise menneske ser bag i situationer, og det vise menneske hjælper mennesker, så de undgår dårlige situationer og hjælper dem til at tage vise og kloge beslutninger. Mennesker, der har visdommens nådegave, de kan læse Bibelen og oversætte den sådan, så at mennesker forstår det. Sådan, så at den visdom, der er i Bibelen, bliver sat ind i en menneskelig sammenhæng, i en konkret sammenhæng i dag, så at den bliver sat i spil. Den næste nådegave, det var den her med at meddele kundskab. Kundskab, det ligger lidt i ordet, at man har en gave til at studere og sætte sig ind i komplicerede sammenhænge. At man måske har en længsel efter at lære mere. At ens viden bliver større. At man kan formidle den kundskab, som man har fået. Jesus, han havde også kundskabens nådegave, selvfølgelig. Han kunne for eksempel skriften udenad. Det vil sige, at han kunne Toraen, altså loven, og han kunne også profeterne.
ofte så citerer han noget fra skrifterne, når han står midt på en markedsplads. Så han havde en evne til kundskab. Og den gave skal vi jo fremelske, ligesom vi skal med visdom. Fremelske den gave, så at vi som kirke kan stå på linje med dem, som i den verdslige verden erhverver sig kundskab, sådan så at vi kan være med rent intellektuelt på de niveauer, så at vi kan bringe Guds rige der. Og det er også en guddommelig gave. Det er også en guddommelig gave. Selvfølgelig er vores nådegaver jo også tæt på den, som vi er, som Gud har skabt os til at være. Men vi har alle sammen noget mere end det, fordi vi har fået det fra Gud. Det er det, som Helligånden vil give os. Den tredje, det er nådegave til tro. Og så tænker vi måske, at nådegave til tro, det har vi jo alle sammen. Vi tror jo på Jesus, så vi har nådegave til at tro. Det er også rigtigt, det har vi, men det her, det er mere end at tro på, at Jesus har frelst os. Dem, der har nådegave til at tro, de tror Gud for det umulige. Dem, der har nådegave til at tro, de siger altid, ja, men det er da fuldstændig lige meget, hvordan den konkrete udfordring er, fordi Gud siger jo, at det godt kan ske. Så dem, der har en nådegave til at tro, det er optimister. Det er dem, som ikke ser på økonomi, regnskabet med tallene, men de siger i stedet for, hvad siger Gud? Hvis han siger, at vi skal bygge det, så kan vi da godt gøre det. Fordi han kan jo alt. Og så er det jo smart, at Gud har sat forskellige slags mennesker sammen. Så der er også nogen, der tænker på kundskab. Jamen, vi kan ikke bare sige, at vi bygger et eller andet vanvittigt projekt herovre, fordi der er også noget med kundskab omkring, hvad har du råd til, og hvordan skal det hænge sammen. Men det, der er så vigtigt, det er, at vi har plads til begge. Vi kan jo ikke undvære dem, der har tro for, at der kan ske noget vildt. Fordi de er med til at lede os til det, vi ikke kan se, og have fokus på, at Gud er meget større. Dem, der har en gave til at tro, de står også ofte fast på, hvad er det, at Bibelen siger, at Gud kan gøre. Og så hjælper det til, at vi kan holde fast i det. Dem, der har noget gave til at tro, de har også ofte store forventninger om forandring og forventninger. Og der er brug for dem også i vores menigheder. Jesus var fuld af tro. Ellers så havde han ikke kunne gøre det, som han gjorde. Han troede fuldt og fast på, at faderen var med ham. Og når han gjorde de tjenester, som han oplevede, han skulle, så troede han på, at Gud virkede i ham. Den sidste nådegave, vi skal se på i dag, det er nådegaven til at helbrede. Og egentlig, når vi er troende, så har vi jo alle sammen en vis gave til at bede for hinanden. Og til at lægge med hinanden, det tror jeg, vi skal. Men Paulus underviser om her, at der også er en særlig nådegave til at helbrede. Og hvis vi ser rundt i verden, så er der også tjenester, helbredelsestjenester, mennesker, som har en helbredelsestjeneste, som rejser rundt, og de har en nådegave til at helbrede. Og det har vi også brug for i vores menighed.
at bede om, at Gud vil give os nådegaver til at helbrede, for at der skal være frugt i hans hus, og for at vi skal blive et fuldt legeme. Mennesker, som har den her nådegave, de har hele tiden en længsel efter at lægge hænder på de mennesker, de møder, som er syge. Og det er jo en gudgivet længsel, fordi de ønsker at se Guds helbredende kraft. De ønsker, at mennesker gennem Guds helbredende kraft skal lære Jesus at kende. De tror også på, at det er den vej, at mennesker lærer Jesus at kende. At de mærker Guds kraft. Og dem, som har den nådegave, de ved også godt, at det ikke er dem selv. Så de bliver ved med at bede, selvom der ikke lige sker noget. Fordi de ved godt, jamen det er jo ikke mig, der helbreder. Så det er jo Gud, der helbreder. Så jeg gør bare det, som jeg skal, fordi jeg oplever, at Gud siger, at jeg skal det. Og når det sker, jamen, så er det jo alligevel ham. Så det er jo lige meget med mig. Jeg gør bare det, jeg skal. Så kommer ansvaret, kan man sige, også væk fra, at det er ikke os, der helbreder. Det er ikke fordi, der er nogen af os, der er særlig smarte eller særlig et eller andet. Det har kun noget at gøre med, at det er Guds gave. At det er noget gave til at helbrede. Og det var de 4 gaver, som jeg gerne vil have, vi tænke på i dag. Meddele visdom, meddele kundskab, nådegave til at tro, altså tro Gud for det, fordi han er stor, og nådegave til at helbrede. Og jeg tror, at Gud han vil give os det, og at han vil komme med sin ånd og give os de nådegaver. Og det tror jeg, fordi det står i Bibelen. Og vi er et folk, der skal leve efter, hvad der står i Bibelen. Og det er det, vi vil. Vi vil være et folk, der gør det, der står i Bibelen. Så her til slut i dag, der vil jeg bare lige bede en bøn om, at Helligånden må give os de gaver. Specifikt de her 4 gaver, som vi har talt om i dag, der vil jeg bede for. Og hvis nogen af jer oplever, at det gav genklang i jeres hjerte, det med visdom, eller kundskab, eller tro, eller nådegave til helbred, så vil vi også give mulighed for at forbøn efter gudstjenesten, så at vi kan bede for det specifikt. Men nu vil vi bede sammen. Jesus, jeg takker dig for, at du ikke efterlod os faderløse. Jeg takker dig for, at du gav os din hellige ånd. Og at du i din ånd vil give os gaver. At du vil udruste dit hus. At du vil fylde dit hus med åndens gaver. Så at det ikke kun er et smukt hus at se på, med pynt og smukke frugter og grønt, men at det er smukke gaver. At det er et liv fyldt med åndens gaver. Til hver enkelts gavn. Så at vi kan give til hinanden af gode gaver fra dig. Jesus, jeg beder om, at du vil på en særlig måde gøre vores hjerter åbne for åndens gaver, så vi ikke har modstand imod det, men at vi tager imod dem.
Og jeg beder om, at du vil give os nådegaven til at meddele visdom. Endnu mere end der er nu. Jeg beder også om nådegaven til at meddele kundskab. Endnu mere end der er nu. Du ved, hvem i vores menighed, der har de her gaver. Og vi beder om, at du vil forøge dem. Vi beder om, at du vil fordoble dem. Vi beder om, at du vil give dem endnu mere. Endnu mere visdom, endnu mere kundskab. Det beder vi om. Jesus, vi beder også for nådegave til at tro. Tro dig for større ting. Tro dig for, at du kan gøre det, som vi ikke kan gøre. Tro dig for, at du gennem 40 år kan give mad, som egentlig ikke findes i en ørken. Tro for, at du også kan give os noget, som vi ikke kan se fysisk lige nu. Men du kan give os det, fordi du giver guddommeligt. Og Jesus, jeg beder også om, at vi må få nådegave til at helbrede. Du vil give os en særlig gave til, når vi lægger hænderne på hinanden og på de mennesker, som du leder os til, at vi må se, at de bliver helbredt. Jesus, vi ønsker dine nådegaver. Også selvom vi kan være bange og usikre for det, så ønsker vi at gå den vej, og vi ønsker at ære dig. Så kom Helligånd med dine gaver. Tak.